morgen, deres majestæt. Godmorgen, Sasu. Må jeg aflægge dagens rapport? Fyr bare løs. Handlen går i sort. Giraffen bruger sit overblik. Elefanterne kan huske, men præcis hvad ved jeg ikke. Flodens krokodiler synes, at bøflen er for sej. De bad mig komme nærmere, men jeg svarede pænt nej, nej. Vores gribe er lidt triste. De vil gerne have en ven. For ham de fik til frokost, får man ikke at se igen. Det er med dagens rapport. Den er udførlig, men kort. Alt om mus, fugl og hjort. Der er lidt gået sport i min dagens rapport. Hvad laver du, Simba? Jager. Nu skal jeg vise dig, hvordan man gør. Antilopen siger, at... Hold dig tæt ved jorden. Jeg holder til en fjorden, forstået. Shhh, ikke en lyd. Sangens farve spørger hver eneste flak. Tag det roligt. Et skridt til. Og mig!